så sørger vi at få præsenteret den store og kendte og verdensberømte... Hvad var det hette? Little Gerard. Og Gerard, det er efternavnet, og Little, det er førnavnet. Varsågod, Little Gerard. Ja, vad tänkte du spela för oss? Vi vill hemskt gärna spela en rocklåt som handlar om spöken. Jaha, vad heter han? Rock and Ghost. Jaha, en rock på en ghost. Jaha. Thank you.